Hej alle sammen og velkommen til den video. I dag skal jeg lave laboratorium på Isra og Minea. Så lad os bare gøre det, fordi jeg er bange for de kommer. Labubu! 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 Hvem siger man det? Labubu! Der er ikke nogen. Hey! Ja, stik kamera. Er det Ella? Labubu! Nu kigger jeg lige lidt rundt. Oh my god. Jeg synes det er sjovt.